Han er død. Der er ikke nogen, der vil samle de her ting, når de kan købe, hvad fanden de vil. Eller vi to, vi skal ikke være sammen. Du slår op hele tiden. Ja, og du hører fucking aldrig efter, mand. Fuck! Ja, fuck op. Vi skal holde fra vores. Yeah.